Hvor har du gemt den? Absolut Music, eller hvad? Ane, for helvede, altså. Jeg kan simpelthen ikke klare det der, du har gang i her. Åh, den er svær at knække, den her. Den tidligere kulturminister Joy Mogensen var ikke ligefrem populær blandt danske musikere. Men nu har vi fået en ny, og jeg tænker, at den eneste måde, vi kan få musikbranchen til at kunne lide hende, er ved at gøre hende ligesom den. Hvilken del af kulturen går I socialdemokrater allermest op i? Det tror jeg er... Krænkelseskultur. Magtkultur. Meget gerne det. Magtsyg kultur også. Nej, ikke så meget det. Hvad er det for en kultur, I går op i? Vi er jo lige så forskellige som alle mulige andre mennesker. Jeg elsker musik. Musik, det kan du til alle sammen. Husk, jeg siger, der er noget galt. Kan I høre det? Det er som om, der stadig mangler en eller anden, før branchen synes, du er fed. Der er for meget Rasmus Seebach og for lidt chili over det. Kan du på en eller anden måde gøre... Prøve et filter på. Ja, på. Sådan der. Kan du prøve at sige noget, Ane? Jeg kan godt sige noget. Det lyder bedre. Kan du godt, ja, det, kan du godt selv høre, at det lyder bedre nu? Ja, jeg kan godt se, hvad det er, der er på spil her. Det er fedt. Mm. Kan du mærke det lidt? Hvorfor er den danske musikbranche vigtig for kulturscenen? Vanvittigt vigtig, at vi har et stærkt, en stærk musikscene i Danmark. Altså, vi er jo i... Prøv lige at stoppe en gang, for jeg synes, det er et vildt fedt budskab, du har lige nu. Men det er som om, der er et eller andet galt med koreografien. Jeg tror, branchen vil synes, det var lidt kedeligt, en kedelig setting, vi var i. Kan vi få jer to her i baggrunden? Sådan der. Er nogle af dine kollegaer i regeringen, der lytter til noget musik, du måske kan hente inspiration fra, tænker du? Det tør jeg simpelthen ikke lægge ud. Jeg har lige fundet Jeppe Kofods playliste. Han lytter meget til en Age Ain't Nothing But A Number. Nej. Lytter du også til den? Nej. Det er godt, du ikke gør det. Det er også R. Kelly, der har skrevet den sang. Ja, nej. Ja, han var sammen med en 15-årig. Ja. Ja. Hvem fanden gør sådan noget? Sådan noget skal vi jo ikke lytte til. Hvad har du ellers? Det der, det kan du godt glemme. Du ryger ud af mit kontor. Ane. Nej. Det er jo noget, vi gør her i branchen, Ane. Det har været et langt interview. Kom nu. Jeg har bare hørt, de kalder dig banehalsbryansen ud i byen. Der er lidt til Ane her. Nu finder de den transband, ikke? Hun vil bare være som Joy Mogensen. Cringe.